Jeg tager det lige med fru Dallesen inde ved siden af. Ved du hvad, jeg tror hun tager Ove, hvis Victor går med til det. Går med? Ja, det er jo ingen hemmelighed, og hun ikke altid var lige tro, når manden var ude at sejle. Åh, Victor kan da ved gudene forbyde de voksne mennesker. Jamen du siger jo selv, at Victor har været både far og mor for den bror. Og du ved jo godt, at når Victor bliver ivrig, så mister Ove straks malet. Ja, det var selv den værste prøve, det er at gøre. Åh, Mads, nu må du love mig ikke at drille Victor. Ikke en stavelse skal han få ud af mig. Så slet den videre spids. Tak. Ulla kommer lidt i dag, hvis hun da ikke skal være sammen med sin ven. Ja, det er for en der, Ben. Han er så flink. Han har altid et godt humør. Åh, oh, det må være dejligt. Inde, efter den her pære, mand. Mange tak, tak. Nå, de skal måske også op på fjerde sal. Ja, op til reklamebureauet er til først. Det var sjovt, det skal jeg også. Nå, så kan vi jo følge sig. ...1917-42 til lykke, frøken Bæk. Jubilæum? Ja, det er altså en sur stang hende jubilæsen. Nå. Det er hende, der regerer det hele deroppe. Så? Hele kontoret ryster i bukserne for hende. Gør de det? Men de er helt galt på den deroppe. Jeg har kigget hende ud. Hun skal duperes. Duperes? Nemlig. Man skal bare være fræk. Tillykke for hele personalet. Tak. Tre tårne. Ganske unødvendigt. Tillykke, frøken Bæk. Tak. Der kommer også en Nutellokage. Hvor bliver den dog af? Ja. Det er det sædvanlige. Man har altid drukket kaffen, før han kommer med vinerbrødet. Der er han. Hallo. En forsinket Othello. Hvem så artig? Beskidt en gave fra undertegnet til jubilæsen. Oh, jubilæsen? Hvem er det? Hvem er de? Mogens Høgh, skovkandidat. Sydsjællands Tarzan. Tilgiv min hasarderede til synekomst. Da jeg hørte om denne sjældne begivenhed, ilede jeg straks til staden for at hylde festens dronning. Vi skal ind i karrene. Ja, ja. Tak. Tak.